undskyld mig. Ej, jeg har så skal til dig igen. Virkelig. Det skal bare følge dig over, ikke? Var det Bente? Ja, det var Bente. Bente, nu er jeg sur! Ja, du har sat sådan en der på mig nu. Laver du? Vi skal bare følge Thomas for det hele tiden. Nej. Men der stod i hvert fald en kirke her først. Inden katedralen, der stod der en anden kirke. Og så, jeg tror det var i 926, der kom de danske vikinger så, og ødelagde den kirke, der stod der i forvejen. Og så et par få år senere, der blev den her kirke så bygget. Filmklub. Jeg slog Vips ihjel. Hej. Får lige en æble. 27. Denmark is empty. Crikey, come on in. Det herinde, det er mere sådan en folkets kirke. Og de har åbent hver dag, så folk kan komme ind. Hvis der ikke havde været pakket ind, tårnet havde været pakket ind, så kunne man se en sten i tårnet, hvor der står, som markerer Manchester centrum. Det vil sige, når man ser et skilt, at der er 20 miles til Manchester et eller andet sted fra, så er det lige præcis der, hvor det tårn det er. Det markerer centrum af byen. Ned ad Deans Gate, hen ad Bridge Street, og så ned til People's Museum. Ja. Eller Bente, får vi løn for den tid, vi er her? Nej. Får vi ikke løn? Jeg kan skrive i minutter, det kan godt være min løn, kan det? Så skal du fandme se mig ikke på museum. Du kan godt klare, hvor mange renter, der kommer på den festival. Jesus, står. Der er 12,5% renter. Du kan ikke engang se, hvornår jeg er kommet ind, jo. Nej, men så kan jeg selv ændre det. Det kunne chefen også her i den her tid. Han kunne bare lige stille tiden lidt tilbage. Så det kan jeg også fuldstændig selv styre. Skal jeg finde piven frem, eller hvad? Hvad siger du, Danny? Vi har valgt at komponere en lille sang ud fra en gårdsang. Vi har ændret lidt på den, og når man skal synge den, så skal man minimum stå med en pive i munden. Så nu fylder jeg den. Og så synger vi en lille lejrbus. Okay, ja, men det her chancer noget, det startede i 1970'erne. Og ja, der begyndte de sådan at åbne de der forskellige kinesiske restauranter, og der blev åbnet flere og flere. Og de første, der kom her, det var så fra Hongkong af. Og så i 1989, der begyndte England sådan at anerkende... Stop. Der begyndte de at anerkende kineserne og begyndte at der åbne sådan et center for kinesisk kunst og sådan noget. Og så begyndte de også at fejre kinesisk nytår.
det så? Okay, Hold kæft, det er godt, det der. Det er Manchester Universitet, og det er et kæmpe område her i byen. Det er ikke bare den der bygning. Bygning. Det er meget, meget mere end det. Og nu vil vi kaste på. Ja, nu vil jeg læse noget. Stedets historie. Hele startede 1824 med Institut for Videnskab og Teknologi, som var nært knyttet til at gøre Manchester til den største